Check, check, check. Yes. Er vi der? Hey! Okay, BS, du siger velkommen. Velkommen til... Nej. Først skal lige sige, hvem du er. Hvem er du? Jeg hedder Rasmus. Nej. Lucas... Graham. Højre BS, sig. Lucas Graham. Ja! Okay, BS, vi skal være helt cool, fresh, yeah. I dag, der skal vi simpelthen lave en prank. Den her prank, den er simpelthen blevet lavet før i USA. Og Anton har lavet den, og Max Marius har lavet den. Og det er en tekstprank. Tekstprank, som yeah. Er... I dag, der tænker jeg sikkert over, hvem tekstpranker I? Hvad sker der? Vi har simpelthen valgt at tage BS med. Eller Lucas Graham, egentlig, ja. Fordi at mig og Rasmus, vi har en rigtig god kammerat. Han er ret god kammerat for os. Faktisk virkelig god. Han har været med i, jeg ved ikke, tre eller fire vlogs. Han har kunnet feste. Her for nyligt, jeg tror det var 3 dage siden, der skulle jeg simpelthen være sammen med ham. Og jeg aflyst, så han blev en smule sur, en smule pissed. Og jeg har faktisk ikke svaret ham siden, så det ja, det er ikke så godt, vel, BS? Han er ret sur. Lad os sige det mildt. så derfor er vi bange for, at det her det kan gå helt græssalt, og han kan flippe helt ud på os. Fordi vi har simpelthen tænkt os at prank ham med sangteksten Gilly Tidligt Op. Og den passer meget godt til der, hvor vi står nu. Men Gustav er sådan lidt, at... Gustav, det er også mig, der er mega tavlig. Men Gustav, han er lidt ked af det over, at jeg har tilsidesat ham her den seneste periode, fordi jeg skulle lave noget YouTube der og der. Så der har simpelthen ikke været så meget tid til ham. Og det er mega ked af, fordi vi elsker Gustav. Du elsker også Gustav, BS. Jeg elsker Gustav. Vi elsker ham. Det er bare ret døvs af dig. Ja. Og hvis I ikke kender sangen, så kan vi jo lige høre den lidt her. Fuck penge lige nu. Og Bias, tag noget slik. Kom, du sidder og hygger. Okay, vi starter. Vi skal lige være sikre på, at han er online. Og Bias, det er jo faktisk din første gang, du nogensinde kom op med dig, Bias. Yes, der, yes. Ja. Okay, Bias. Så fuck ikke røv mit hår, mand. Nej. Så fuck ikke røv mit hår. Det skal I huske, ikke røre BS'er om. Så fuck, ikke røre mit hår. Men det er jo første gang, BS han simpelthen er med. I dag er Alberts fødselsdag. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig, jo. Ja, jeg har ikke fødselsdag. Tillykke! Træk, nu tror folk, at jeg har fødselsdag, mand. Har du ikke fødselsdag? Nej. Har du ikke? Hvad? Ej, det må være det andet. Ej, det er naboen. Det er godt, det er for de andre. Vi går forkert, dreng. I går forkert, dreng. Det er fint. Det er seriøst. Du skal lige huske at gøre noget. Hvad? Du ved, når man laver sådan en trending, ja. Så skal man huske at give credit til ham, der har fundet på den. Nå ja. Han hedder Mike Fox. Det fik jeg gerne med at vide. Og altså virkelig, du skal give Mike Fox okay. Credit. For ellers bliver folk sure. Mike Fox har lavet den her. Mike Fox har fundet på det her med tekst prank. Det har han altså, sådan er det. Tror du, han bliver sur? Jamen, han bliver pissur, skulle okay. Så gør det. Det er Mike Fox, der har lavet det her. Mike. Det er nu. Og prøv at høre. Bro, han bliver så fucking sur. Han bliver så sur. Du er nok det største flodhud, jeg kender. Flodhud. Lige nu optager vi skærmen, så I kan se det. I kan simpelthen se, at Gustav han har været inde og skrive en besked til mig. Det er fucking dårlig stil, det der. Og det er fordi, jeg ikke har svaret ham, eller... Du har aflyst 5 aftaler i træk. Det virker som om, du tilsidesætter mig hele tiden. Og nu skal vi til at skrive teksten. Nummer 1 tekst. Det er ligesom at være biografen. Spiser man også slik. Fucking spændende. Sådan set. Lad mig være alene for mig selv lige nu. Bias, ikke alt det sigt, jeg tænker chill. Okay, han var online for 2 minutter siden. Vi håber, han svarer. Åh, jeg fik et hår. Der. Han har set den, Hold kæft, han svarer nu. Kom nu. Gustav, prøv at vi undskylder til dig, mand. Sorry, vi gør det. Det er fucking hans idé. Jeg har sagt, det er dårligt stil i tiden. Jeg er på din side, bro. Har heller ikke lyst til at gøre andet. What the fuck, seriøst underlig opførsel. Han tror sygt meget på den. Næste sætning. Fuck falske mennesker. Han går amok. Kom nu, Gustav, se den, mand. Spis et slik, Bias. Nu har lige sagt, at jeg ikke skulle spise. Sagde det? Ja. Kom nu, svar, Gustav. Det kan godt være, at han er så sur på os, at det der sker, det er simpelthen, at Gustav er lidt dårligt til at svare lige nu. Så vi prøver at ringe på Facebook. Nej, han er så tam, så bliver han fucking sur, jo. Det er lige meget. Han bliver fucking sur, Bias. Vi har lige været lidt væk, og vi har fundet ud af, at Gustav han simpelthen... Gustav han har svaret. Dude bliver bare irriteret, når du hele tiden aflyser vores aftaler. Elsker søges dit selskab og synes det er synd, vi skal være sure på hinanden. Men bliver bare fucking pissed. Gustav, sorry, mand. Plus hjerte. Han elsker plus hjerte. Og vi elsker dig, Gustav. Vi elsker dig, Gustav. Fuck penge lige nu, er du klar? Vi har sendt fuck penge lige nu. Næste er det bliver sjovt. Han prøver faktisk at være flink der. Ja, jeg ved det godt. Og så ikke mere, okay? Og så ikke mere. Jo, vi kører ud indtil... Nej, vi kører ikke helt sagt. Jo, vi skal sgu da køre den ud indtil den er der. Hvis det er vi nødt til, jo. Jeg er nødt til at slet komme her og sådan noget, fordi det plejer ikke at skrive normalt, og så fatter han mistanke. Tror du ikke? Ja. Sådan der, han skriver, big spender, men dude, ved bare, jeg ikke kan gå til fest lige nu, hvis vi er sure på hinanden, for en lorte aften.
Han elsker dig. Ingenting at fortælle lige nu om de falske mennesker, jeg har gennemskudt dig selv. Ej. Han går helt amok. Han har set den. Ej, BS, hvor er det dumt det her, mand. Han kommer til at hade mig. Jeg havde gået amok, hvis det var mig, det der. Tror du ikke, han kan gennemskue den nu? Prøv at kigge. Jeg skriver, altså, kender han sangen? Lad mig være alene for mig selv lige nu. Fuck falske mennesker. Fuck penge lige nu. Ingenting at fortælle lige nu om de falske mennesker, jeg har gennemskudt. Det er da dumt, hvis han regner ud nu. Det skal han ikke. Tror du, han gør det? Nej. Overhovedet ikke. Jeg tror bare, han... Jeg vil aldrig nogensinde skrive sådan her. Aldrig nogensinde. Men prøv, vi bliver nødt til at ringe til ham til sidst. Ja, vi skal lige ringe til ham og sige... Ellers så ender det altså med, så mister vi venskabet. Ja, han gør. Ikke mig. Du mister det sgu da også. Nej. Du er lige så meget med i det her. Kun dig. Albert. Nej. Har du svaret? Haha, what the fuck? Vi skulle da ikke skrive det der, hvis ikke det var fordi, du var min ven. Troede jeg, du var. Hvad fuck har jeg gjort dig? Nej. Vi er alene, og vi ved det godt. Fuck, han er sur nu, mand! Fuck, scheisse, mand! Vi er alene, og vi ved det godt. Bis! Han skriver til dig. Gustav har lige skrevet til Bis. Dude, han er jo bindegal. Har du set, hvad han skriver til mig? Jeg tror faktisk, han regner den ud nu. Tror du? Ja, hvis ikke helt ærligt, så tror jeg faktisk, han regner den ud. Jamen også fordi jeg skriver komma, ikke? Jeg skriver komma her. Kæft for helvede da. Se, de sænger tidligere op. Tror du ikke, han kan gætte det der? Han ringer! Lægger på! Tag nu bare. Nej! Så vil godt svare videre på, når han ringer. Det kan jeg tænke. Det kan jeg godt. Altså, se, de sænger tidligere op, så gætter han det. Nu! Sæt det! Han er en tændig lydbesked! What the fuck? Tag lige at ringe. Det der, det er sgu underligt. Altså, virkelig. Det kan jeg sgu ikke finde mig af. Jeg synes, det er sgu underligt, det der. Sent i seng og tidligt op. Tror du, han kan gætte det nu? Han gætter den 100%, ellers så er der noget galt. Ej, fæs, mand! Fuck, vi gør ham sur. Shit. Den sidste. Du skylder ham en tur i byen. Det gør du sgu. Gustav, hvis du simpelthen... du kommer 100% til at se med. Men jeg skylder dig en tur i byen, makker. Inklusiv mig. Ej, ikke dig. Jo, jeg skal da med. Nej, nu skriver han. Han skriver nu. Nu er det nu. Har han gættet den, eller har han ikke? Fucking Baku. Skriv, når du er blevet ædru. Baktussen. Min bror, jeg vinder den nok. Alt i verden føles som tom. Nu sender vi den sidste besked, og hvis han ikke kan gætte det. Du skal skrive. Min bror, jeg vinder den nok. Okay, kan han gætte den, eller kan han ikke? Efter der skriver vi til ham, om han kender teksten. Kom nu, tjek den, Skrub. I skal bare lige vide en ting. Grunden til, at han skriver Baku, det er fordi, vi har sådan intern, at jeg kalder ham for Skrub. Han kalder mig for Baku. Og hvad kalder vi dig for? Brum brum. Brum brum. Han har set den nu. Brum brum. So hot. Kom nu, Skrub. Svar, mand. Hvorfor svarer han ikke? Han tænker nok over, at det måske er en sang. Måske. Du ringer til mig. Nej, han ringer til dig. Lad være med at tage den. Du tager den ikke. Han ringer til mig nu. Du tager den ikke. Vi ringer først om lidt, når han svarer. Ja. Bare læg på. Så laver vi en sur smiley. En ked af det smiley. Ser vi, hvad han svarer. Hvor fanden slikker han? Hvor fanden slikker han? Hvor slikker? Det er over, BS. BS, jeg skriver dig. Kom nu. Kig, mand. Shit. Der skal også være slik til mig. Vi slikker. Gustav, svar. Han er blevet helt pissed. Han er blevet pissed? Fuldstændig sur. Der er godt nok varmt her, hva'? Ja, vi sidder helt. Hey, nu svarer han. Dude, skal til fest om lidt. Kan vi ikke lige blive gode venner, så vi begge kan få en god aften? Nu er jeg nødt til at afsløre den. Ja. Kender du sangen sent i seng og tidligt op. Jeg går ned igen. Kæft, hvad der er varmt. Ja, dig er varmt. Vi sveder fuldstændig. Okay, jeg klar. Jeg satte mig op ad dig. Du har sådan helt sådan klistret. Jamen, jeg sveder helt. Vi er der nu. Jamen, tak fordi du gider at tage din telefon. Hej, Gustav. Jamen, altså, dude, hvad sker der? Dude, det er en prank. Du er lige blevet pranket. What the fuck, dude? Nej. Jo, Gustav, du made prank. Prøv at høre. Sorry, mand. Vi elsker dig, mand. Ja, det er derfor, jeg ikke har svaret dig de sidste par dage. Vi har lavet den her prank. Wow, jamen, that's great, dude. Kunne du slet ikke gætte, at det var sent i sengen tidligere? Jeg kender sgu da godt den sang. Jamen, hvorfor skrev du så ikke noget? BS sidder lige ved siden af mig. Service gruppe. Jamen, altså, I don't care, men fucking tager, man. Skrub, sorry, man. Kæft, hvor blev du sur, man. Ja, jeg blev fucking... Hvad fucking laver du, man? Vi ses, Skrub. Ses, man. Skrubbe. Nej, Skrubbe, han er væk. Ej, jeg var så tæt på at sige hej, Skrubbe. Tag lidt ud. Dreng, der er aftensmad! Dreng! BS, for helvede, mand. Den tog os hårdt. Vi var så tæt på at miste et venskab der. Ja, det var faktisk tæt på. Det var også begge to, der var ved at miste venskab. Du satte mit liv på spil. Men prøv at, vi har haft det nice. Gustav, han er glad igen. Og prøv at, sådan er det. Hvis I godt kunne lide den her tekst...
Drenge, ja. Jeg er stadig. Okay, du er stadig. Du lige er stadig. Yes. Prøv at høre. Ja. Hvis du godt kunne lide den her tekst-prank, så like, så vil vi blive super glade. Og prøv at også tjekke Anton og Max, de også lavet en. Der er sindssygt mange, der laver det. Og vi prøver at undskylde igen, Gustav. Vi elsker Gustav. Sorry, bro. Ja, sorry, bro. Dreng, stop lige. Prøv at, vi skal spise nu. Okay. Vi har lavet dejlig mad. Ja. Ris, jeg, boller. Okay. Ris, jeg, boller. Okay. Så tak fordi I så med. Husk at følge mig på Instagram, Abadyrland, Snapchat, Abadyr, Instagram. Rasmus Brandt med to T'er til sidst. Instagram, Mr. Krille. Krille for helvede, man. Det har vi snakket om. Snapchat. Nej, ikke Snapchat, Krille. Tak fordi I så med. Hej.